tager på koloni, og det er fordi, at vi vil ud og se en ko. En rigtig mælkesvand og noget dejligt vand, og en grisset sol. For vi fra Amager, og det er ikke hver dag, vi ser en skov med træer. Det er derfor, vi tager på koloni. Vi kan simpelthen ikke lade være. Når vi så tager afsted, vi pakker alting ned. Spode, skovl og spand. Vi kører op mod nord, hvor alle trolde bor. Og vi skal bo på Høve Strand. Vi får en køjeplads med en fed madras. Så er alting klart. Så er vi på koloni. Vi har fået den rigtige start. Hvad vi så laver der, det fortæller vi her. Vi skal på skattejagt. Og indianer dag, det skal vi også have. Så er alting sagt. En rigtig idrætsdag med både fest og flag. Og løb og spring og bold. Det er en rigtig koloni. Et sted, hvor det aldrig bliver koldt. Og vi får lækker mad, og vi går ikke i bad. Og vejret er så godt. Vi tager en lille lur, og så på aftentur. Lidt til vandet, der er så blot. Men det, der allerbedst, det er pyjamasfest. Med sang og slik og dans. Det var godt, at vi tog på koloni. Og vi oplevede også Sankt Hans. Når vi så kommer hjem tilbage til Amager igen, så venter far og mor. Så skal vi have det sjovt, og det er ikke flot at kysse lillebror. Og så til næste år, når vi får sommerhår, så tager vi afsted. For det er dejligt at være på koloni, og vi håber, at alle tager med.